Hej, det er mig, og i dag har jeg sat mig for at prøve den nye game mode i Modern Warfare 3, som hedder Chaos. Jeg tror bare, jeg forsøger at komme med lige at flygte lidt. Det hjælper en hel del. Sådan. Nå, skal det være flabbet. Quarterkill. Kapuff. Så, nå, så fik man triple kill. Sådan der. Så kan du lære det. Det er da meget sjovt, det her. Det er en meget fin game mode. Så kan du lære det, kan du. Skal du være flabbet? Jeg tror da ikke, du skal. Nå, så fik man triple. Nå, så fik man triple kill igen. Jeg tror, det samler dem her op. Det vil vist være en god idé. Ja, hvad så, bassemand? Nu skal vi lige have en granat, hva'? Ej, så tabte jeg. Ej. Nå, ses næste gang.